er sigtet for de følgende forbrydelser. Du har spredt kolera i hele verden. For nylig i de afrikanske lande. Millioner af mennesker er druknet på grund af dig. Du har ødelagt flere menneskers romantiske middage på grund af regn. Hvad har du at sige til dit forsvar? Hvor er min advokat henne? Jeg har fået at vide, at han vil være her i dag. Ja, okay. Der var jeg nok lidt uopmærksom der, men vi venter lidt. Hvad fanden? Hvis jeg venter for lang tid, så dehydrerer jeg jo. Ja, okay, guys. Vi sætter lige lufttrykket lidt ned, så Viggo her ikke fordamper. Undskyld forsinkelsen, højdommer. Jeg tog min molekyler var lidt ustabile. Jamen, goddag, Mr. Aqua. Det var rart af dem, at det kunne komme. Men Viggo, det er nok ikke tilfældigt, at det er dig, vi hæver her med ind. Det ved ikke, hvad jeg skal sige til højdommer. Altså, I tog jo bare en eller anden vanddråbe fra en svømmepøl. Jeg var i gang med en rigtig god leg. Det kunne lige så godt have været min fætter, I har fået fat i. Hvem det er underordnet. Du er den heldige. Det er dig, der skal ydes retfærdighed på. Jeg bryder ind her, dommer. Jo vist ser Viggos sag sort ud, men vi må tænke på, han har også gjort mange gode ting for os. Han kom ned på jorden ikke bare for sin egen skyld, nej, han hyggede sig sikkert meget godt på sin asteroide. Han kommer ned for vores skyld. Vand, det er jo opløsningsmiddel for alt liv. Hvordan vil du benægte det, højdommer? Ja. Det er der ingen, der benægter, men hvorfor tror du, Viggo har fisset så meget rundt her på jorden, uden at blive fanget? Ja, det er jo netop, fordi han ikke vil fanges. Du tager fejl. Viggo indgår i et vandkredsløb. Han falder ned fra himlen og hjælper med at få afgrøder til at gro og hjælper fotosyntesen. Så siver han ned igennem jorden og bliver til grundvand, så han kan hjælpe dine børns børnebørn, hvis der engang bliver tørke. Men i Viggos tilfælde, så... Stop. Du forenkler tingene. Jeg nægter at tro på det. Har du nogen beviser for disse påstande? Det er dokumenteret over længere tid, højdommer. Ja, okay. Men så er det også skide koldt, når det sner. Og det er ikke også en vanddråbe, som fryser. Det har du ret i. Det er fordi Viggos molekylestruktur reagerer på omgivelserne omkring ham. Ja, jeg kan høre, der er mange forskellige synspunkter på mig. Men I har brug for mig. Hvis ikke der var noget vand her, så ville I ikke kunne leve. I ville få forstoppelse, og der ville være ørken over det hele. Det ville ikke være en rar verden. Så derfor er det utroligt vigtigt, at I sætter pris på min tilstedeværelse. Også min artsfællers tilstedeværelse. For vi kan faktisk rigtig godt lide at være her på jorden. Det er måske derfor, I har valgt kun at tø her? Nej, det er sådan noget fysik, kemi, men det kan du læse inde på Wikipedia. Okay, sagen afvist. Ej, jeg synes, det er så mega klamt der, hvor det er sådan rigtig ligesom i de her gamle amerikanske film, så stiller man sig op og fortæller moralen. Og så vinder du bare. Jamen, det er så plat, altså, det er sådan... Ej, men det er bare sådan, det er, altså. Men det er jo sådan, du har skrevet manuskriptet. Jeg ved godt, det er fucking lort, når man selv skal spille det.